Hej, så er jeg tilbage igen med næste episode. Se, jeg er godt blevet vælt før, men ej, hvor er jeg dum. Det kunne jeg godt nå. Det må jeg virkelig undskylde, at I er nødt til at se, hvordan man klarede den til næste episode, som kom lige for 3, kan man lige køre. 3 sekunder. Så er man i mål. Undskyld, min fejl. Kommer den ikke snarere? Ja, der er mange baner, som de har bestemt, som skal være det. Level 8. Den her håber I på, at alle sammen kan. 2 2 og 4. Den håber jeg virkelig på, I kan. Stok. Strøm. Ej, hvor fanden. Så giver han mig bare fingeren. Så nogle mennesker gider jeg bare ikke. Det er sådan nogle mennesker, der burde spasse ind. Jeg kommer op ad stien. Der er ikke noget med kunder herom, baby. Det var det så ikke. Nå. 2741. 2741, okay. Au, min arm. 2000. Jo. Ej. Okay, næste. Mål. Hooray, jeg klarede den. Ikke selv så. Videre til næste. Ja. Nej, det var kun level 6. Undskyld, folkens. Det var level 6, ikke level 8. Nå, men næste. Hvad må det er? Lidt kedeligt, hvis man nu laver sådan et level hver bane. Det. Nå, den kunne man ikke copy. Men det lagger. Jeg ved ikke lige hvorfor. Jeg tror nok, det er fordi, der er så meget, der kører på det her spil her. Ah! Hey, smukke. Jeg kan godt forstå, hvor han er glad. I stedet for han ikke døde, derfor kan jeg stadig godt forstå. Oj! Nej! Nu hænger jeg jo fast. Alle! Nu skal vi lige se, hvis jeg kan det smart her. Nå, det kan jeg. Fordi så nemlig, hvis du nu kan slippe for den Segway, så lige pludselig kan du bare gribe fat i den igen. Hvis du nu ryger op i håndtaget. Det er nemlig smart. Det kan du ved, det kan man bestemt med alle.
Hvorfor fanden kan jeg ikke klare den her bane? Ej, jeg tager fandme en anden bane. Det gør jeg. For Dead Start Part 1 er virkelig svær. Jeg ved godt, at jeg springer så mange baner over, men så afslører jeg jo ikke finish-banen for jer, eller sidste, hvordan man klarer den. Så kan I jo selv prøve at se, hvis det er en bane for jer. Den bane til gå i starten, må den også lige gå sidst. Det må man jo selv finde ud af. Det er derfor. Og nogle gange, fordi de er pissehammerende irriterende for mig. Undskyld. Der. GF All-Star. Jeg tager Pokémon. GGF. Ready? Go! Battle first. Det ser så dumt ud, at han får boost. Slangemenneske. Jeg tror nok, jeg skulle vælge den anden en. Jeg vælger lige. Nej, jeg navn nu. En præst. Nej, nej, nej. Stop det, søde præst. Nej, hvis jeg nu hopper hernede. Nej, det kan jeg ikke. Så vælger jeg lige en anden indhold. Hvem skal jeg være? Jeg vælger Pælklubmand. Sjov mand. Really sjov. Go! Ham vil jeg helst ikke møde på motorvejen. Stødbud. Det var her. No! Oh my gosh! Okay, den er ligesom Pokémon Training. Meget ligesom den. Ja. Hvorfor er den næste? GGF All-Star Deluxe. Tror jeg, det står. Næste bane, ja. Næste bane, ja. Undskyld. Rope swing. Den er jeg ikke særlig god til. Se, død. Glemte at give slip. Og spørg om, hvordan man giver slip. Det kan man se nederst. Og prøv lige at gøre skærmen større. Lige hernede, dernede kan du lige se. Der røg en sammen. Rope swing er jeg heller ikke 100% god til. Så ja, skal vi stoppe herfra? Ja, yeah, why not? Vi ses, folkens. Fair. Go out and over.